Yes. Yes. Som I ser, så har jeg trukket kemiske reaktionstyper. Okay. Og jeg skal fortælle lidt om forskellige kemiske reaktionstyper, vi kommer ind på i år. Og der er blandt andet inden for organisk kemi, så har vi snakket om nogle forbrændingsreaktioner, som alle organiske stoffer kan udføre. Det er, hvor et organisk stof reagerer med ilt, og så er restproduktet noget kuldioxid og noget vand. Og den her, den skaber så energi, den her reaktion. Hvis det er en fuldstændig forbrænding. Hvad nu, hvis det ikke er en fuldstændig forbrænding? Hvad bliver der så også dannet? Hvis det ikke er en fuldstændig forbrænding, så vil der også blive dannet noget af det kulmonooxid. Ja, det er præcis det. Ja. Det er, og måske noget svovlagtigt. Ja, det kan jo være svovl. Men det er rigtigt, at kulmonooxid er sådan en af de produkter. Ja. Yes. Vi skal vise et eksempel på. Nej, det er forbrænding. Ikke. Så er der også noget substitutionsreaktion. Mm-hmm. Yeah. Det er, hvor et organisk stof, det går ind og reagerer med, det kan fx være dibrom, og det vi har arbejdet med. Yes. Og så er det så, hvor at, hvad hedder det, nogle af H'erne på, eller fx et af H'erne på det organiske stof, bliver så skiftet ud med et bromatom. Det vil jeg simpelthen gerne se et eksempel på. Det vil du rigtig gerne. Skrive det op på samme. Det kan fx være noget propan, som hedder C3H8. Sammen med noget dibrom. Sådan der. Okay. Og så kan man så se det, at et af de her bromatomer går ind og spiller plads, så nu får der 3 hoveder, er der nogle 2 hoveder, og så er der det andet. Brændt brom. Hydrogen. Yes. Det er substitution, der sker i det, et H og et atom har bytteplads. Så har vi også nogle additionsreaktioner, hvor at der hvor et stof, der her er det så kun stoffer med umættede stoffer, kalder man det, med som altså alkener for eksempel, altså stoffer med dobbeltbindinger. Og der kan så ske det. Hvis vi har noget eten, og så så kan man så sige det, at den her dobbeltbinding, den bliver opløst, eller den bliver til en enkeltbinding, og så sætter der sig så de her brommolekyler, og så så står det der. Så der er de altså blevet tilføjet og blevet til et. Kan du kigge på antallet af H2'er på det sidste? Og så bliver der så noget H2. Nej, det er ikke helt tilbage. Prøv lige at kigge på molekylen igen. Hvor mange bindinger er der til et carbonatom? Nå, nederst. Hvor mange bindinger er der til et klart? Der skal selvfølgelig være. Er det sådan noget, der vi er ude i? Yes. Det er ikke klart. Så giver det også god mening, at der er 4 H2'er der og 4 H2'er der. Så ser du den der hed eten. Hvad hedder det nederst? Så? Det vil så hedde 1,2 brometan. Ja, dibrometan. Men den er selv rigtig der. Så nu har du vist et eksempel på en substitution og en addition. Yes. Hvad lærte du i din øvelse om de to reaktionstyper? Der havde vi, jeg mener det med addition, der var det noget cyklohexen, vi havde gang i. Det er rigtigt. Hvor der havde vi sådan en reagensglas, hvor der var noget vand, tror jeg faktisk, eller der var i hvert fald noget, noget polært, og så noget upolært. Så havde vi et reagensglas med cyklohexan og et med cyklohexen, tror jeg. What? Cyklohexan indeholder jo så ikke nogen dobbeltbindinger, det var cyklohexen. Og så prøvede vi at tilsætte lidt dibrom, og så kunne vi så se, at i den med cyklohexan, der i hvert fald som udgangspunkt, der er sket ikke rigtig, jo, det her farvede brom, det gik op og lagde sig i den upolære del. Yeah. Men der var stadig de her to faser, altså. Mens at i den med cyklohexan, der blev det hele sådan blandet sammen-agtigt.
Hvad skete der med farven i cyklohexen? Den forsvandt faktisk. Det havde lige sådan en lille... Hvorfor forsvandt den? Det var jo så fordi, at det her brom, eller bromid, det har kun den her stærke farve, når det sådan. Det var fordi, det gik ind og satte sig på tætsformekyl, og så ved, det har kun den her stærke farve, når det sidder sammen i et. Så hvad fortæller det om en additionsreaktion? Det... Altså, hvad fortæller det der med, at det skifter far? Hvad er det, jeg ved, forstår spørgsmålet? Det sker. Sker det let, eller sker det ikke så let? Addition, det sker rimelig let. Ja, det sker det faktisk bare lige ved at ryste ved den, ikke? Hvad med den anden reaktion og substitution? Det sker knap så let, fordi alkaner, de er ikke så reaktionsfølgelige, så det kræver præcis noget lys, tror jeg, vi... Ja. Men vi havde gang i sådan en overhead-projekt, så tror jeg, der lige... Det er nemlig rigtigt. Så den du havde før, ikke? For at få den til at ske? Det kræver en initiator, tror jeg, vi kalder det. Så skulle man have sat det i gang, ja. Okay, fint. Yes, så er der også en eliminationsreaktion. Ja. Hvor det er så lidt, kan man sige, det modsatte en additionsreaktion. Så kunne du have tegnet den meget lidt? Hvad? Ja, jeg kunne have lavet værd med at viske den der ud, og så tegne den videre, men nu kan jeg så lige lære, hvad vi havde. I princippet så kunne jeg faktisk have... Skal jeg tegne det op igen alligevel, eller? Nej, det er så, hvor et stof med en enkelt binding, f.eks. ligesom vi havde før, hvor der er nogle H og noget B er på, så bliver der så en dobbeltbinding, og der bliver så udskilt de her brom. Hvad hedder det? Så ellers, udover de her reaktioner med omgivningskemi, så har vi også der er nogle redoxreaktioner. Ja. Det kan også, det altså en redoxreaktion. Det sker, når der sker en overførsel af elektroner. Man siger, at hvad hedder det, hvis et stof, jeg er sikker på, altså et stof, det reduceres, hvis det optager elektroner og oxideres, hvis det afgiver elektroner. Vil du prøve at vise et eksempel? Jamen, vi havde det der forsøg, der hed jernindholdet i stålet. Ja. Og der havde vi i gang en reaktion med noget jern og noget kalium på marginal. Tror jeg, at den reaktion til at have noget med noget F plus og noget K. Okay, der var også noget, det kalium på marginal, som var et K i, men jeg tror, vi udlod K, fordi det er bare en tilskuer i år. Det er nemlig bare en tilskuer, ja. Og det er lettere for os alle sammen, hvis ikke jeg har gang i snit. Så det er bare mangan i orden der. Manganat. Og så hvad er ladningen på jernionen, vi skal starte med? Den er 2 plus. Ja, Og så, okay, som vi ser, så der er en redoxreaktion, for der er sket en overførsel af elektroner. Ja. Og hvad er der sket med jernionen? Hvad er den blevet oxideret eller reduceret? Den er så blevet oxideret. Ja, hvorfor? Fordi den har afgivet elektroner. Derfor er ladningen også blevet højere. Nemlig, ja. Hvad hedder det? Og så når vi skal afstemme sådan en redoxreaktion, ja, så skal vi først finde de forskellige stoffers oxidationstal. Og der er det sådan, kan du finde for mangan? For mangan? Yes, altså den samlede ladning i molekylet, eller oxidationstallet for et molekyl, det er ladningen. Så vi ved, at MnO4, det har oxidationstallet minus 1, fordi den negativ ladning der. Og derfor, hvis vi skal finde for Mn der, ja, så vi ved, at O, eller oxygen, det har et oxidationstal på 2. Til derfor kan vi løse det lidt som en ligning. Vi ved, at der er 4 O'er, der har en ladning på 2. Og så ved vi, at der er vores oxidationstal for mangan, vi skal finde. Og den skal så i alt give minus 1, som er det samme molekyls oxidationstal. Det vil sige 8 plus 4, så 8. 8 plus 6 skal give minus 1. Så må vi sige, at så må x altså være minus Hvad var det, du sagde? Der var 4 oxygener med en ladning på? 2. Nej, ikke 2.
der er eller på den her observationstrin på minus 2. Minus 2. Så 4 gange minus 2, hvad giver det? Det giver minus 8. Hvad skal du så lægge til minus 8 for at få minus 1? Jeg skal lægge 7 til. Ja. Jeg ved, at vores mangano, den har et oxidationstal på 7. Så vil du så fortsætte at få det afstemt. Det tror jeg på, du kan. Så den øvelse, vi havde med esterlivvægt, hvilken type reaktion var det, der indgik i den, var vi taler sidst? Der havde vi en carboxylsyre og en alkohol, der blev kondenseret, eller en kondensationsreaktion, og blev til en ester. Ja, hvad var den modsatte reaktionstype? Det er så en hydrolyse. Der er nok, hvis jeg lige skal det. Alkoholer, de kan også reagere eller trække en alkohol og en carboxylsyre, det bliver en ester. To alkoholer, de kan også blive kondenseret til en æter. Også. Og vi siger tak. Altid.